Dag. Jeg hedder Kai Andersen. Jeg er formand for Dansk Folkehjælp i Gladsaxe. Vi er en frivillig organisation, der er sat i verden for at støtte unge, børn og unge af fattige familier her i Gladsaxe. Vi hører jo til nede i Drostheim i Bagsvær, i frivillighedshuset. Vi startede i maj måned sidste år. Vi kunne godt tænke os, at der var mange flere, der vidste, hvad vi gør for alle de unge og børn her i Gladsaxe. Derfor er vi blevet inviteret af Kanal Gladsaxe til at fortælle lidt om os selv. Vi arrangerer køreture, arrangerer noget for børn og unge, som har det svært, hvor forældrene ikke har overskud. Så laver vi skovture. Vi holder kører i svømmehallen med dem, der ikke har råd til det, så inviterer dem i svømmehallen. Vi har fået, via en paragraf 18-organisation her i kommunen, har fået støtte af Gladsaxe Kommune, så vi kan udvikle os noget mere, så vi kan støtte nogle flere børn og unge. Så har vi vores prima, det er denne her julehjælp, vi har, hvor man indsamler for hver 750 kroner, bliver indsamlet i bøtterne, så giver Dansk Folkehjælp 750 kroner, så alle får en check, ikke en check, de får gavekort på 1500 kroner til de lokalt handlende foreninger. Vores intentioner er i år, at i hver eneste forretning, I kommer til at besøge, står der en bøtte fra august måned til og med november måned. Og så kører vi rundt og samler dem ind igen. Så har vi lavet en aftale med Arbejdernes Landsbank i Gladsaxe om, at de tæller pengene op for os, så alle kan få en god jul. Vores næste arrangement her i kommunen, det bliver den 5. april. Der laver vi skovture, hvor alle er velkomne. Man mødes på Skovbrynne station kl. 11. Så går vi i Hareskoven. Og det eneste, I skal have med, det er jeres gode humør og varmt tøj, så giver vi kaffe og kage, og alle er velkommen til at deltage. Som sagt, vi mødes på stationen kl. 11, og vi regner med at være tilbage kl. 15. Jamen, jeg vil fortælle om, at vi har et projekt, der hedder Bedste Ven, som vi fortsætter i Gladsaxe. Og det drejer sig om, at de familier, der har mange børn, eller ikke har overskud til at have alle børnene, de henvender sig til en socialrådgiver, og så bliver de kontaktet af, hvis der er en, der er ledig, der kan tage et eller to børn en gang om ugen, som hedder en bedste ven-ordning. Det kan også være hver 14 dage, eller som man nu vurderer en gang om måneden, hvor man foretager sig noget med barnet. Og det svinger os fra 8 år op til 16 år. Så bliver man bedste ven, man skal godkendes, man skal have en polititilladelse til at have med børn og unge at gøre. Det hedder en børneattest, og man bliver godkendt af Gladsaxe Kommune, og man bliver godkendt af selve hovedorganisationen i Dansk Folkehjælp. Det er dem, der går ind og tildeler børnene. Så er der feriekolonier, børnene kan komme med på, efterårskolonier, vinterkolonier, sommerkolonier, især for de familier, som ikke har midlerne til det. Det vil være synd for børnene, hvis de ikke får de muligheder. Der findes faktisk mange børn i Gladsaxe, som ikke har mulighederne. For eksempel i år havde vi til julehjælpen 89 ansøgninger om julehjælp fra familier, som har under 250 kroner i overskud om måneden. Det er jo det, vi går ind og dækker. Så går vi ind og giver den støtte til julehjælpen, som jeg fortalte om før. Det kan man søge på Dansk Folkehjælps hjemmeside, eller man kan søge det på vores hjemmeside ved at gå ind på www.danskfolkehjælpgladsaxe.dk. Så er der tre sider, hvor man kan henvende sig. Der er en forside, en blogside og en henvendelsesside. Så skriver man henvendelsen, hvis man gerne vil have hjælp, så går man ind og udfylder den talon, der er derpå, og så kontakter vi jer fortløbende. Sådan. Tak.
Dansk Folkehjælp er en frivillig humanitær organisation, som hjælper udsatte i Danmark og udlandet. Det grønne kors er vores kendetegn, hvor frivillighed, solidaritet med de svageste og bæredygtighed i vores arbejde er de grundlæggende elementer. Dansk Folkehjælp har over 3.000 frivillige og mere end 50 lokalafdelinger. Det er vores frivillige, som samler ind til julehjælp, arrangerer feriehjælp for udsatte familier og deres børn, mens vores samaritter passer på Danmark, når der er sportsevent og festivaler rundt om i landet. Der er tusinder af socialt og økonomisk dårligt stillede børnefamilier i Danmark. Mange oplever, at de kommer tilbage fra sommerferien og ikke har noget at fortælle, ligesom de andre børn i klassen. Udsatte børn lider afsavn. Det er dem, som ikke er med til fødselsdag hos klassekammeraterne eller på lejrskole, fordi pengene ikke slår til. Derfor er det de udsatte børn, Dansk Folkehjælp har fokus på, når vi samler ind til julehjælp og feriehjælp. Det er disse børn, der med vores hjælp får gaver til jul, ligesom alle andre, og som kan fortælle om sjove og gode ferieminder efter en af vores ferieophold. Både vinter, efterår og sommer tilbyder vi feriehjælp for børn og deres familier. Vi samler hvert år ind til julehjælp til Danmarks fattigste familier. Det er Danmarks største julehjælpindsats, og vi når ud til flere tusind familier og mange børn. Julehjælpen uddeles af vores mange frivillige, som gør et stort stykke arbejde for at skabe en god oplevelse, når familierne henter deres julekurv. Mange virksomheder landet over er aktive i indsamlingen. For eksempel har vi nogle af landets førende erhvervsfolk til at hjælpe os, når der skal samles ind til julehjælpen. Det var en arbejdsulykke i 1907 i kuplen på cirkusbygningen i København, der blev starten på Dansk Folkehjælp. En kollega faldt ned fra et stillads, mens alle så hjælpeløst til, og malersvenden Frederik M. Nielsen fik den tanke, at alle burde kunne hjælpe hinanden på en arbejdsplads, når ulykken ramte. Inden for et år var Dansk Folkehjælp en realitet, og i dag har vi førstehjælpsinstruktører i hele landet, der rykker ud til arbejdspladser, skoler og daginstitutioner og underviser i førstehjælp. Dansk Folkehjælp har uddannet et specialteam i at yde førstehjælp i katastroferamte områder. Dette team kan sættes ind med kort varsel, når der er brug for det, som der var ved fyrværkeriulykken i Seest og tsunamien i Haiti. Dansk Folkehjælp har arbejdet med og for det afghanske folk i mere end 25 år med vandprogrammer, støtte til landbrugsprojekter, byggeri af skoler og udvikling af landsbyer samt skabelse af jobs. Vi har fokus på bæredygtig udvikling, og vi er optaget af, at det er landets egen befolkning, som bidrager til en positiv udvikling, hvor vi viser vejen. Det kunne vi ikke gøre uden at have opbakning fra danskerne og vores mange frivillige, ambassadører og samarbejdspartnere. Vi oplever også, at pressen gerne vil dække de gode historier og have Dansk Folkehjælpsvurdering, når det handler om fattigdom i Danmark, om udsatte børn eller om nogle af vores store indsamlinger. I løbet af et år er vi i medierne meget ofte, særligt op til jul. Vores ambassadører er med til at sætte Dansk Folkehjælpsprojekter på dagsordenen, ofte ved at gøre det, de er allerbedst til, men de gør det uden at få noget for det, ud over glæden ved at give. Mange virksomheder hjælper os hver eneste år. Vores erhvervspartnere støtter os økonomisk med et mindre beløb hver måned. Det er også dem, vi inviterer ind i erhvervspaneler og lignende, når vi samler ind til for eksempel udsatte børn i Danmark. Og nogle af dem er vores repræsentanter, for eksempel på møder med kunder, tager vores navn med på deres hjemmeside, i deres møder med kunder, til foredrag og meget mere. Det er vi meget taknemmelige for. De virksomheder, der støtter vores arbejde med både penge og tid, er med til at sikre fremtiden for udsatte børn, der måske ellers aldrig vil få muligheden for selv at støtte andre. Hjælp os med at hjælpe andre. Sæt dit aftryk